På den naturvidenskabelige linje har vi meget fokus på fysik og matematik og kemi, bioteknologi, biologi og alle de naturvidenskabelige fag. Jeg går på den naturvidenskabelige linje på universitetsskole, hvor jeg både har matematik, fysik og kemi. Og det betyder, at man får en bred kendskab til hele naturvidenskaben, og man både kommer til at arbejde teoretisk og eksperimentelt. Det, som jeg rigtig godt kan lide ved den naturvidenskabelige linje, er, at man lærer at forstå verden omkring os. Man går ikke bare og opfatter verden som ting, der bare sker. I fysik der arbejder vi med alt lige fra stjerner og galakser til atomers opbygning. Du forstår altså baggrunden bag hele verdens opbygning, og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Ved den naturvidenskabelige linje udelukker du ikke nogen muligheder i fremtiden, da den er så alsidig og derfor åbner en masse døre. Her i efteråret der fik vi faktisk også en helt ny science-fløj her på skolen, som har givet et meget bedre arbejdsmiljø, både i klasserne, hvor vi kan dele os ud i grupper, eller når vi eventuelt skal lave nye forsøg, som kræver nyt udstyr, og det har virket rigtig godt indtil videre. Derfor skal du vælge den naturvidenskabelige linje på Mulernes Legatskole.